I denne video vil vi introducere dig til nogle gode talestrategier. Det er nogle tricks, som du kan benytte, så du bliver lidt tydeligere, så andre bedre kan forstå dig. Talestrategierne lyder som følger. Talestrategi nummer 1. Husk at have en rigtig god kropsholdning. Sørg for at have øjenkontakt med din samtalepartner. Kropssprog og mimik skal du øve hver dag. Talestrategi nummer 2. Sørg for at tale i korte sætninger. Hold pause og træk vejret. Talestrategi nummer 3. Sørg for at bruge kraft på din stemme. Du må ikke presse din stemme. Du må ikke råbe. Brug din guvemuskulatur. Det er nemlig din powerstation. Mærk, at du støder på konsonanterne og klinger på vokalerne. For husk, du har ikke en stemme. Du er en stemme. Talestrategi nummer 4. Sørg for at tale langsomt igennem hele din sætning for at øge tydeligheden. Hvis det er svært, så hjælper det at tale i stavelser. Talestrategi nummer 5. Overdrive dine mundbevægelser. Åbn munden mere op. Husk at bruge både læber og tunge. Talestrategi nummer 6. Læg tryk på de vigtige ord i sætningen og især de sidste ord, da de ofte kan blive utydelige. Talestrategi nummer 7. Hold altid pause før de vigtige ord. Det kræver øvelse at blive god til at huske og benytte talestrategierne i hverdagen. Du kan øve talestrategierne enten enkeltvist eller flere på én gang. Pia her vil nu demonstrere alle talestrategierne på én gang, og bagefter så er det din tur. Nu den. Nu væser den. Nu bruser den. Nu blæser den. Nu drejer lierkassen's sving. En skængrende musik. Nu gurkler den. Nu galer den. Nu hi den. Nu haler den. En tone af hver ultrakt. En symfoni af blik. Nu har vi set Pia lege med sproget og rigtig overdrive talestrategierne. Og nu er det din tur. Rigtig god fornøjelse.